Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Morten Gaming, og velkommen tilbage til Roblox og Anders Theodors. Jeg er her. Du er tilbage, Anders. I'm back again. Hvorfor er jeg så glad i det her spil? Jeg er sådan rigtig lusket sådan lidt. Ja, yeah, jeg er klar på at røve en bank-agtig. Det er der måske en god grund til, fordi at vi skal faktisk spille et spil, der hedder Survive a Plane Crash. Altså, vi skal simpelthen overleve et flystyrt i dag, Anders. Det glæder mig meget til, når jeg selv har sygt svært ved at flyve. Anders, du har jo flyskræk i virkeligheden, har du ikke det? Jo, jeg har meget flyskræk i virkeligheden. Ej, så bliver det da så fedt at skulle prøve et flystyrt. Nå, men jeg ved ikke lige helt, hvad man skal. Nej, så det skal vi lige finde af. Og jeg ved ikke lige, hvorfor min mand han går så mærkeligt herinde. Vi er jo i en lufthavn. Ej, tror du, vi skal med den der kæmpe fly herude, Anders? Ej. Den ser også lidt rusten ud. Der er bare mudder og bader på den. Der er nogen, der er skidt på flyet. Vi skal til Amazon City. Ej, det lyder hyggeligt. Okay, vi skal vælge, om vi vil sidde random, eller i fronten, eller sådan... Vi vil gerne sidde front. Vi er det first class. Nå, er det first class. Er du ret? Okay, er vi klar? 3, 2, 1, nu. Det er et stort fly. Der er double up. What is happening? Nu er jeg bare... Ej, okay, det er et kæmpe fly. Ej, vi skal finde et sted, hvor vi skal sidde sammen. Okay, skal vi gå op ovenpå? Ja. Business class. Der er vi ikke velkommen, åbenbart. Er vi ikke? Okay, det er vi ikke vant til, men altså... Det er vi slet nej, ikke vant til. Vi nu? Vent lige, hvad? Flyver vi allerede? Okay, vi Anders, flyver nu. Anders, du skal sidde ned. Vi er i gang med at flyve. Ej, vi flyver altså nu. Nu er vi altså oppe i luften. Nej. Der sker noget med flyet nu. Jeg kan mærke, der er lidt turbulens i flyet. Det rasler lidt. Hvorfor sidder jeg danser lidt sådan lidt frem og tilbage? Jeg sidder også og danser lidt med tæerne. Jeg tripper lidt. Ja, vi har angst nu, Anders. Nu er vi bange. Skal vi lige sådan tage et sats og bare lige rejse os op hurtigt og lige kigge rundt? Ja, lad os gøre det. Men inden vi gør det, så skal jeg så lige lave pølser. Så vi ses. Okay. Ej, du skal ikke være herinde samtidig med mig. Ja, låser den lige. Du skal slet ikke stå og kigge på mig og lave pølser. Okay, så. Så, nu er jeg færdig. Ej, der er de der madborder, de er vildt lækre. Mad. Ej, det kan jeg godt lide. Nå, jeg tror faktisk, vi skal sidde ned igen. Jeg føler, vi er ved at dø nu. Så okay. Skal vi ikke bare lige sidde her hurtigt? Nej, nu falder vi ned, Anders. Okay, det ser ikke helt slemt ud, faktisk. Ikke endnu. Okay, vi overlever. Det er okay. Gør vi? Det ved jeg ikke. Jeg føler, at flyet det vender meget mærkeligt nedad. Øj, der er iltmasker. Det skal vi altså lige have på. Oh my god, hvordan får man dem på? Ej, jeg kan virkelig høre noget slemt. Guys, jeg kan mærke, min angst den kommer frem ved at sidde med det her. Ej, mener du det? Det er bare sådan en frygt, man har. Ej, hvor er det voldsomt. Okay, nu danser jeg lige. Jeg sidder bare... Jeg har det bare fedt over det her. Fuck for grineren. Kohjern. Jeg har sådan en kohjern, jeg lige kan smadre folk. Bare rolig. Jeg skal nok redde os. Hvorfor er det, vi begynder at dræbe hinanden herinde? Er det ikke lidt mærkeligt? Vi står her og venter. Nej, vi gemmer os herinde. Der er også mad her. Så jeg skal lige drikke den her. Vi tager pengeskabet, Morten. Er det ikke et pengeskab? Jo. Gud. Okay, det kan vi også. Det er aldrig for sent at tænke på penge, Anders. Nej, korrekt. Ej. Nej, vi crashed. Ej. Oh my god. Oh my god. Anders. Nej. Ej, jeg er død. Ej, vi overlevede det ikke. Vi døde jo. Det er meningen, man skal nå at flygte væk, tror jeg. Eller hvad? Hvad sker der nu? Ej. Jeg er så forvirret. Det er også mig. Jeg ved ikke, hvad der sker. Skal vi prøve at se, om vi kan finde et andet fly-crash-spil, og se, om vi kan overleve det? Lad os gøre det. Anders, vi har så fundet et nyt plane-crash-spil, fordi at det gik virkelig dårligt med det sidste. Så nu prøver vi lige det her. Det kan være, vi er bedre herinde. Det er lidt grimmere, det her. Er det sådan et Minecraft-fly? Det ligner et Minecraft-fly. Nej. Hvad? Nej! Nu falder jeg ned. Ej, jeg hopper bare. Ja, okay, jeg hopper lige ud. Okay. Vi tager bare det næste fly, Anders. Så skal vi ind. Okay, vi har vist vores billet nu. Hvor skal vi sidde hen? Lad os sidde ovenpå. Ej, Anders, vi skal altså lige sidde lidt tættere på hinanden, for jeg er lidt bange. Er det bare ham, der styrer flyet, ham der? Vent. Hvor er du henne? Morten! Jeg er her. Bare rolig. Nogle lækre flysæder. Hvad sker der lige for det? Nu flyver vi! Og vi skal bare til Mallorca, og vi har det bare dejligt. Ej, hvor vi glæder os. Ej, hvor vi glæder os. Selvom vi bare ved, at vi dør nu. Men hvordan overlever man? Måske vi skal have vores medkit klar allerede. Nej, vent! Anders, den crasher nu! Anders! Nej! Du flyver! Nej, hvad laver jeg? Jeg bliver siddende. Hvad? Overlevede du? Hvor er jeg henne? Vent, overlevede du? Jeg ligger nede i vandet i en eller anden vandpark. Hvad? Hvor er jeg henne? Vi klarede heller ikke det her plane crash. Men Anders, tredje gang er lykkens gang. Lad os finde det sidste spil. Anders! Vi er inde i det tredje plane crash spil. Hvorfor skifter jeg ansigtsudtryk for hvert spil, vi kommer ind i? Nu ser jeg bare sur ud. Nå, skal vi lige finde det der fly, vi skal crash i? Ja, lad os gøre det. Jeg tror, vi skal herned. Hvor hun har et tyndt hoved, hende der. Gud, jeg holdt dig helt. Oh my god, der er en så... Er du klar? Nu går vi ind i flyet. Er du med mig? Ja. Vi skal finde nogle sæder her. Det er et mærkeligt fly, det her. Er du med hende nu? Ja.
Hvorfor er det så mærkeligt, det her fly? Det er sådan noget militærfly, det her. Så den er lukket nu, tror jeg, så nu flyver vi. Vi må hellere sidde ned. Ej, nu flyver vi! Hallo, skal den der ikke lukke? Okay, bare bliv siddende, fordi jeg ikke hop. Vi har glemt at lukke porten. Okay, nu er den lukket. Puha. Åh, oh, thank god. Ej. Hvad sker der? Hold dig helt op. Den stejler, den der bil der. Wow. Ej, Nå. Bare bliv siddende. Jeg føler, vi mangler en sele eller et eller andet. Ej, mit hoved. Vent, jeg lever endnu. Jeg sidder stadig på plane. Hvad? Overlevede du? Nej, okay, nu falder jeg ud lige meget, okay. Ja, for vi skal lige hen til det sidste fly her. Fordi at fjerde gang er lykkens gang jo. Det er jo det, man altid siger. Men Anders, tredje gang er lykkens gang. Lad os finde det sidste spil. Anders, vi kan skynde os at nå det her fly her. Det ligner også et lidt mere moderne fly. Ej, det er sådan lidt mere et normalt fly, det her. Det kan vi godt lide. Det kan vi godt lide. Okay, vi flyver allerede. Jeg tror, vi skal sidde bag os, for jeg føler, det er altid der, man overlever. Okay, lad os gøre det. Hvorfor laver jeg? Nej. Anders, jeg er nede i... Okay, jeg skynder mig op. Jeg ser, om jeg kan nå det. Ej. Nej, hallo! Hvad? Anders! Er du faldet ud? Ej, jeg var sådan den første, der døde, tror jeg. Jeg døde sådan inden den overhovedet fløj. Ej, dræb lige dig selv igen. Men Anders, det er fordi femte gang er lykkens gang. Hvorfor gider jeg ikke at dø? Lever du bare stadig? Jeg lever vildt stadigvæk. Ej, kan du ikke lige lade være med at leve så meget? Det ved jeg da ikke. Altså, problemet, jeg er ude af flyet. Jeg faldt ud af flyet, men så landte jeg, og så lever jeg endnu. Ej. Hvad? Sådan der. Okay, jeg har dræbt mig selv nu. Og nu vil jeg altså også gerne lige prøve at overleve. Hvorfor overlever du hele tiden? Du gør jo ikke engang noget. Du kæmper ikke engang for det. Nå, lad os lige se. Hvornår kommer der et nyt? Der er slet ikke noget fly her. Hvor er de hen? Jeg tror, det kommer nu. Jeg tror, det kommer et nu. Om 3, 2, 1. Nu hopper jeg ud. Ej. Hvor er vi henne nu? Jeg er så forvirret lige nu. Nå, nu er vi inde i en anden verden eller et eller andet. Nu er vi klar, Anders. Nu gør vi det. Det er et godt fly, det der. Er du med? Det er et stort fly, kan jeg i hvert fald se. Ja, nu kommer vi til at overleve. Okay. Ej, der er også sæderplads, så vi kan sidde sammen. Okay, godt. Ja, jeg tror også, det er vigtigt, at man vælger det helt rigtige sæde. Jeg mærker, det er et godt spil. Eller det er et godt sted. Det er ikke et godt spil i hvert fald. Ej, det er et lortespil, det her. Vel altså. Underholdning. Nu flyver vi. Det var hurtigt, vi fløj, hva'? Anders, du bliver lige nødt til at fortælle, hvad du gjorde. Hvad er din hemmelighed? For jeg vil gerne lige overleve det her. Jeg sad stille med min sæle på, så man skal i det rigtige fly. Okay, men jeg har jo ikke nogen sæle. Nå, så. Lev med det. Det er lidt svært at leve med det, når jeg dør af det. Lad os se. Ej, nej. Nej. Det er bare en lille normal rystetur. Okay, nu dør vi. Okay, men nu overlever vi det. Anders, vi overlever det sammen. Ej, husk at blive siddende. Vi overlevede. Vi overlevede. Ej, skal vi lige prøve at løbe ud af flyet? Okay, lad os lige gøre det. Vi skal skynde os ud, inden den springer i luften. Anders, vi overlevede et plane crash. Ej, så sluttede den her video alligevel dejligt. Ej, hvor cute. Ej, hvor er vi henne? Hvad er det? Er det tis? Der er åbenbart andre, der har været her før end os. Det var simpelthen alt for den her video her. Husk at abonnere for flere videoer. Det er gratis, det er nemt og lækkert. Husk at tjekke Anders' kanal ud. Der har vi også lavet nogle Roblox-videoer. Adios, amigos! Hey.